God eftermiddag. Det er lidt over 4. Tiden er løbet fra mig, fordi jeg ligger og kigger på nyheder. På Twitter. Lad os smage et par leverpostej med. Så vi ser om der er nogle videoer. Mangler plus offentlig. Min tætpose video. Det manglede offentligt. Jeg har været færdig flere timer, men jeg glemmer tiden over fra mig. Så jeg har et stykke med distapøls, men jeg gerne lige vente 2-3 timer til efter tjekkerisen. Og jeg er sulten nu, så jeg laver en frokostvideo nu. Altså, det er ikke en video kun om frokost, det er også en fredag eftermiddagsvideo. Så god fredag. Altså, godt være det er trist at sidde og glo alene hele weekend. Man skal bare lige huske, hvordan livet er for mange millioner. Så for eksempel hjemløs i USA. Hvor sådan en lejlighed, som jeg bor i, der vil koste 20-30-40.000, hvis den her lejlighed lå i USA. Så ville det være så dyr, jeg ikke engang har råd til at bo her. Det vil koste 20-30.000 om måneden, så. Hvis den her lejlighed lå i en stor by. Så der er så også folk som mig, folk der har et arbejde og penge, også hjemløse i USA. Fordi de har ikke 20-30.000 kroner til husleje. Så der er også folk, der har et arbejde i USA, der er hjemløs. Der er sådan en kone ris. Jeg købte det der for 5 kroner i går. De havde en masse billige højtbelangt smørbrød. Så det skulle jeg have købt noget mere, ikke? Jeg skulle have taget alle pakkerne. Så det vil jeg gøre næste gang, hvis der er 8 pakker. Så 8 rundt om Europa. Altså ikke særlig meget, det er sådan små skiver. Så det er det med Europa, der rullede i går, det her. Så må lave 4 lavestander. Så lad os bare putte ristet løg på. Distapøls. Vi kan også lave distapøls på rugbrød. Så, for meget levesnød på. Så må vi også gå i gang med at spise. Så er jeg 100 år. Står og smager, så jeg skal stå og spise samtidig. Bare det med at have et hjem. Jeg har et lille hjem og et sted at være. Tænk på, hvor godt det er. Så det er selvfølgelig ikke rart at sidde alene hjemme. Sidde alene på en bænk inde i København. I hammer det koldt. Træt, der er ingen steder at gå hen. Ingen penge så. Folk været bare forbi. Hvis du er hjemløs i USA.
som er hjemløs i USA, og ligger der, som på gaden der. Folk går bare forbi. Kommer altså ikke nogen her, fordi der er 10.000 viser af dem, jo. Sidder med skælte og hjælp, jeg er sulten, og... Fordi det er jo set det hver dag i mange, mange år. Nu er jeg jo blevet kendt hjemløs, og så ender som hjemløs på København, så er der nogen, der er de unge, der kan genkende mig. Og det er Mongo, og ham der er YouTuberen, der er blevet hjemløs. Ikke meget igen, fordi det er simpelthen det værste, hvis man har store problemer. Og man også skal til at tænke mig hjemløs, og så være fuld også. Og vågne op. Det er en kold kælder, helt smadret af. Hjemløs og være fuld, og så vågne op klokken 5 om morgenen, helt smadret op. Der var ingen penge, ikke engang penge til kaffe og noget som helst. Nej, USA er jo simpelthen kommet millioner af illegale immigranter også nu. Så USA er altså overhovedet ikke noget sikkert land. Man kan ikke komme rundt på gaden, tror jeg, ligesom i København. Man kan bare hjemløse over det hele, og røgerier og alle mulige tækker over det hele, psykisk syge og narkomaner og sådan. Så er der 300 millioner skydevåben, så USA er altså ikke noget sikkert land at rejse. Der er det så i Japan, i Tokyo. I Tokyo, Japan, er der rart og pænt, jeg ved ikke om det er rart. Der er rent, i hvert fald rent. Rent, og folk er høflige og gør plads og sådan noget i Japan, i Tokyo. Så jeg vil da gå og sænge igen.